Velkommen til. Mit navn, det er Danish Gamer, 2605, og velkommen til en lille random gameplay-video fra spillet Dead Island Riptide. Oh ja, det her, det er et awesome spil. Jeg spillede rigtig meget, hvad den hedder, den der hedder Dead Island selvfølgelig. Og det var et super, super, super fedt spil. Så derfor så har jeg ligesom valgt at tænke, at nu skal jeg sgu kaste mig ud i det her. Og det bliver ikke en gamer-serie som sådan, som jeg kører på de andre spil, jeg har på min kanal her. Det er bare sådan en lille random hyggelig gameplay-video, som jeg vil optage en video fra en gang imellem, som popper op. Netop som random gameplay-video. Og så skal vi herned. Og jeg måtte lige, lige før, der måtte jeg lige starte optagelsen op, fordi jeg havde glemt at slå, hvad det hedder, det her fantastiske cooperative fuck af. Det havde jeg glemt at slå af. Så der poppede lige pludselig en spiller ind, som fik det til at lagge lidt hæftigt. Nej, det ramte sgu ikke, nej. Skulle lidt noget lort det der, når man så kom der Dorte. Kom her. Oh fuck. Og så Dorte. Læg sådan noget. Oh fuck. Sådan kom du fra. Læg så. Det var da sagt. Læg dig nu ned, mand. Kan du ikke lege? Hudder. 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 Totale karate her. Hvad er der? Du kan bare lægge dig ned, mand. Gider ikke at lege, for helvede. Du skal ikke rejse dig, du ikke får. Du skal ikke bare rejse dig, du skal bare lægge dig ned. Med. Sådan skal det ikke også. Læg så. Kom nu her, for helvede. Gå nu væk. Så får du lige sådan en... Nå, det kunne jeg ikke. Okay, hoppede jeg lige over ham der, eller hvad sker der? Der var det godt kraftigt. Lige knæet. Oh ja, sådan der. Hvad er det, I vil, I små svin? Så kom der. Kom der her for helvede for... Og så lige en hopper. Sådan der. Hvad ved du, mand? Total tramme eller karate-kip, mand. Lige i fissen. Så er den der. Videre. Der var lidt monetas. Men det jeg var ved at sige først, det var, at jeg har slået det her, eller glemt at slå det her online cooperative mode af, så der poppede lige en spiller ind på et tidspunkt. Og han fik det sgu til at lagge. Så jeg måtte lige stoppe optagelsen kort og ikke starte forfra. Fordi han havde en skøjet computer. Det er fedt. Men nu er det slået fra. Det er dejligt. Så vi er helt alene i verden. Oh ja. Det er sgu rart. Sådan der. Skal lige finde ud af, hvor helvede jeg skal op henne. Fordi jeg skal jo gerne hen til det der røde flag der, men jeg skal ikke ud til at være nogen nedgang her. Hvad fanden er der herovre? Er du død eller noget? Fuck du. Det er altid en god ting lige at sparke til dem og se, om de er levende, når de ligger nede på jorden. Det plejer at være meget godt hen til, at hvis de er døde, så er det fordi, de er døde. Hvis de er zombier, så er de zombier, så kan man godt slå dem en gang mere og lige sige, du skal da ikke ligge der. Finders keepers, oh ja. Synes jeg kunne høre noget. Var det dig, der sagde lyd, champ? Var det det? Nej. Du er sgu død. Det er du sgu også. Så går vi sgu videre. Hvad gør vi da? Vi er rigtig pis der. Jeg sidder sgu en lille... Du er død. Det er du også. Det kunne jeg lige se der.
Ja, men det er sgu da et meget hyggeligt sted, de har fået... Er du død, champ? Ja. Får sgu lige headshot alligevel. Og så bevæger vi os sgu ind i mørket her i Sandy Cave. Og hvad man der venter? Ved det ikke? Det er spændende. Gud, det er det. Men hele denne her grundhistorie på det her, det er... altså, historien fra forestillingen af fra Dead Island, det er, at den her gruppe mennesker her, som man er med i... oh shit. Man lød godt. De er... de er sluppet væk fra øen med hjælp af en helikopter. Og da helikopteren var ved at, hvad hedder det, løb tør for fanden, det hedder sgu da benzin for helvede. Der fandt de heldigvis et skib. Og det skib, det stod så på grund her, fordi der var sket et eller andet på båden, og så er man strandet her på den her ø. Fuck, hvor skal de være mange, mand. Nej, lad nu være. Jeg gider ikke alle de der. Ikke så mange på en gang. Det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Jeg tror, jeg smørte en gang der. Læg så. Sådan. Nej, nu skal de ikke komme så mange. For helvede, altså også. Jeg har noget liv her, inden vi kaster os videre ud i et eller andet her. Det holder simpelthen ikke. Kom nu! Skal I bare stå der og glo? Har vi ikke allerede, om vi kan kaste i hovedet på dem? Nej. Det havde vi sgu ikke. Hallo? Hvad er den der? Så fik vi trukket den ene vej før. Læg så ned igen der, Jan. Vi er slet ikke færdige også to. Nej. Sådan der. Kan du lære det? Jeg lyder altså lidt ildevarsende, det der. Det bruger jeg mig sgu ikke helt om. Ej, hvor mange er der der? Tre. Kan jeg pude nogle af dem bare sådan lidt? Prøv lige at snige mig sådan lidt. Stille og roligt fremad. Hey! Ja, der kom en. Læg sig ned. Ej, nu skal der ikke komme tre, for helvede. Gider det ikke. Ej, gå nu væk, mand. Du kan godt lægge dig ned. Du er også godt. Er de døde? Det er de. Kraft helvede, mand. Jeg er awesome zombie slayer. Hold din kæft og læg dig ned. Lige i nakken der, så lige hovedet, og så lige finish touch. Okay, skal vi se. Der er to tilbage der. Jeg tror ikke undre mig, at ham der, han også rejser sig. Det lille svin. Kom nu her, James. Jeg vil godt lege det. Jeg får lige to spark til at starte med. Læg sig lige ned igen, tak. Åh, fuck! Det er en af de store der. Dammit. Gå lige for... Nej. Holy fucker. Kan du ikke bare lade mig være? Men for helvede. Nej. Man kan sgu da ikke komme forbi den, mand. Hvor er det kraftedeme? Der er jo kraft helvede mange. Ej, sig ikke. Jeg skal fedt rundt igen her. Okay,
Okay. Så tager vi lige den ene af dem først her. Vi skal først have de små. Kan vi ikke skulle sådan lidt i hovedet på ham? Run away! Gå væk for helvede! Jeg skal ud af den hule der. Det skider jeg på. Hvad sker jeg igen? For helvede. Kræftede mig hyggeligt derinde, mand. Hvad fanden sker der, mand? Der skal jeg kræftede mig igen lige nu. Det er da helt sikkert. Jeg ved ikke, om de puny våben sjakkerne rundt med. Det er da helt 100. Ej, mand. Okay, hvor er jeg henne? Ja, der. Nej. Jeg tror, jeg skal prøve den anden vej her. Men derude, der kan I se det der skib, vi strandede med. Så sådan er det. Det var det, vi kom med, og det var det, vi ankom til øen på. Lidt jeg tænker, at jeg kan komme igennem den der hule der. Men der er sgu lidt for mange pind til, så jeg kan spare godt og smide dem rundt. Så nu prøver vi en anden vej. Og se om vi kan tage den rundt om i stedet for. Min plan er lidt, at vi tager vejen op her på en eller anden snedig måde. Tænker jeg, hvis vi kan det, kan vi nok ikke. Men nu prøver vi i hvert fald, nu gør vi. Fordi den der tunnel der, den er fucking scary. Den er fucking klam. Der skal jeg kræfthelvede igen. I need to take a breather. Du skal bare løbe, når du får besked på det. Du skal ikke bare rende rundt. Og bitche. Det sagde jeg også tidligere. Jeg gider ikke at høre på det. Det er jo sgu op her. Hele vejen, kom så. Så står der paradis. Oh ja. Det er vores lille paradis, det her. Vores lille frække paradis. Okay, så skal vi lige se her. Hvor fuck er vi her? Vi er her. Og vi skal på en eller anden måde, så skal vi bare fortsætte den her hjem. Vi skal bare ind i lejren igen her. Hvis vi kan komme der. Ja, det kan vi stadigvæk. Der er stigen her. Så der kravler vi lige op. Og så er vi tilbage, hvor vi startede. Det er super dejligt. Vi sprang ud af den her bro i luften sidste gang. Eller, ikke sidste gang. Jeg har kun lavet den her ene video med spillet, men inden jeg startede optagelsen, så sprang jeg broen i luften. Men jeg tror faktisk, det var den der vej, vi skulle der. Og så løber vi den vej ned. Ja, ja. Hvorfor gør det svært? Og den der jump skills for the win. Der er sgu da lige et par stykker her. Dem sidder og holder en lidt spisepause. Godt ramt. Vi skal godt tiltrække os. Damn bugger bitch bum. Ja, sådan der. Læg så. Gider jeg heller ikke at lege med. Læg dig nu ned, mand. Nu skal jeg ikke lege med kniv. Det er noget væk, mand. Hvor er der utroligt. Ah!
Der er der en der. Så kan vi ligesom ikke lave karatekilder op her. Smak af. Det kunne vi. Og lige i løgposen. Der er der en der. Vi er lige nede der. Yes. Ja, hvad du ved. Sådan der. Var det smukt. Du er død eller levende. Du er rimelig død. Hvad er der herovre? Du ligger og venter på bussen. Det er jeg ked af. Du er død. Og du kan lige så godt også dø. Det er sgu det bedste. Det værste er bare, når man kan høre dem trække vejret sådan stille og roligt et eller andet sted, og man bare tænker, okay, hvor er du henne? Det gør der trof, champ. Det var et super awesome slag. Nu kan jeg høre, der er nogen igen her. Men der. Der var han. Lige til the face der. Bum. Færdig arbejde. Og hvad fanden var det, vi skulle ned og hente? Vi skulle ned og finde de der bilballerier. Det var det, vi skulle. Læg dig. Læg dig. Ah, der er en der. Ah, gå nu væk, din skriger. Ah, der er en der. Kan ikke bare lægge jer ned? Gå nu væk, mand. Hun er belastende, mand. Skal skrige hele tiden. Det gider kræftedeme ikke at høre på. Ej, så er der en til hver. Smak af. Lige i fjeset. Tal om at løbe ind i en mur. Bum. Hvad er det arbejde? Jeg skal lige tjekke kortet her. Jeg ved, jeg skulle komme fra arbejde igen her. Jeg skal gå på den her igen. Må det, jo næsten, det må jo næsten være den her, vi er på. Ja, jeg skal bare følge den. Så vi måske lige sætte et waypoint her. Der skal vi ikke ned. Ah, crap. Au, for helvede! Hvor fanden kom vi fra? Kom nu her for lige. Nej. Det er da utroligt, mand. Mange zombie er der lige ved den her lortbåde. Gå du væk, for helvede. Gå du væk. For satan der. Læg så. Hvad er den der døds? Læg så. Hvad er den der? Jeg elsker bare det der jump og så kick. Det er så awesome, mand. Okay, jeg skal ikke dernede lige nu, nej. Men jeg kan se, der er lidt flere zombier lige her, som gerne vil lege lidt. Nu får I sgu da også lov til. Jeg leger en der med Jones der. Og det bedste er jo lige at få dem ned og ligge på jorden her, fordi så kan man lige tage sig af dem på behørig vis. Er vi klar til hop? Så er der en der. Jeg skulle lige glæde, hvor meget du løber herhen. Du får bare et spark i hovedet.
Okay, jeg kan høre en. Åh, han sidder der. Ah, der er en der. Og der sidder sgu også en herovre. Lige en, der lige har været ude og gå en løbetur. Fede svin. Ah, der er en der. Så er det en til, bare for en sikkerheds skyld. Der er sgu godt nok mange zombier på den her vej. Hvad fanden sker der? Altså, det er jo helt uhyggeligt. Må jeg det bede om en himmelblå? Læg sig ned, tror du det. Det er ikke det pisse der. Sådan. Og så kan jeg se, at vi er ved at være tæt på her. Det bryder mig ikke om. Det bryder mig ikke om de der skridt der. Hold nu kæft for helvede. Åh nej. Der er en derovre. Er I klar til at se ninja-sparket der på den? Dead for good. Sådan der. Kræftede med ikke komme løbende og skrine. Jeg bliver blind af det. Nej. Jeg skal ind der. Jeg tror, det er den bil, der holder derinde. Skal jeg bare lige have... Hvorfor angriber de ikke de der to? Stå og vente på dem her, mand. Sådan sker der. Det skal bare mægge dig ned. Får ikke noget ud af det der. For fanden rører han så ikke ham der. Og den der. Jeg skal bare lade den sidste her. Pas på, han har kniv, han har kniv! Tager vi ham lige. Yes. Sådan. Okay. Hvem skriger nu for helvede? Han ligger der. Lige røven der. Lige noget liv her. Eat for helvede. Spis for fanden i helvede. Sundt frugt. Look at this. Worst vacation ever. Ja, det må du sgu nok sige. Verdens værste ferie. Okay, bilbatteri. Jeg håber lidt, det der. Bleach, det var det så ikke. Nu kæft, mand. Champ, jeg skal bruge et bilbatteri. Og det kan kun gå for langsomt. Fuck, hvor jeg dog hader de der skriger der. De er der belastende, jeg hører. Sådan der. Der er ikke nogen, der har et bilbatteri her et eller andet sted. Det er bare mig, der lyder, som om det kommer tættere på. Jeg ved sgu ikke helt. Jeg ved, hvad man også er et dårligt sted at campe. Det har de været lidt uheldige med. Det er ikke den bedste lejrplads. Bilballeri, kom nu, mand. Hvor helvede er det her? Shut the fuck up. Oops. Top-notch.
What the fuck? Skal vi ikke bare blive enige om, at du får lov til at stå derinde? Lige indtil jeg finder ud af, hvad der er hvad. Så tror jeg lige, vi går herover. Ja, det gør vi da. Og så lige der. Godt ramt. Virkelig godt ramt. Og den der. Så skulle fandme ikke nyde noget af, at han kom ud, ham der. Ej, så er der ikke noget bilballeri her, eller hvad? Jeg skal bruge lockpicking mod kraftedme. Der er ikke noget biler med heller, nej. Det er jo sweet. Det er jo bare super duper. Ikke noget bil? Nej, der er heller ikke noget der. Nej. I love surprises. Det gør jeg sgu ikke. Ikke noget sådan noget som det her. Car battery. Alright, I've got it. Yay, vi fik det. Og hvor skal vi så hen? Er det så der, at vi skal tilbage? Eller hvad? Jeg tror, jeg faktisk talt, vi skal. Men jeg er ikke helt sikker. Men det tager vi. Måske i en anden video. Mit navn det er Dennis Gamer 625. Jeg vil sige tak, fordi du så med på den her lille random game video, vi fandt bilballeriet. Det var super awesome, det var super dejligt. Og der var lige noget tape, og lidt noget balleri af en anden slags. Og så lå der sådan nogle fucker her også. Åh, der var sgu ikke til. Found it. Dejligt, så fandt vi lige et par ballerier her. Jeg skal lige over kigge den sidste vogn, inden vi runder helt af og siger tak for denne gang. Se om der ligger noget her. Det gør der ikke. Sådan er det. Jeg vil sige tak, fordi du så med på den her lille random game video her fra min side. Håber vi ses i en anden video. Tak, fordi du så med.